Skaldyrs hyggemenu med vejledning. Den har I fået hjem nu. I åbner kassen. Så har vi her 8 østers. Limfjords østers. 1 kilo skalrejer, pelselrejer. Bedste slags. 2 østersøl. En flaske spansk cava. En citron. En østerskniv. Og så noget is til at holde det køligt med. Vi vil kigge her på, hvordan man åbner en østers, så I kan komme. I har østerskniv. Pas på jeres fingre. Eventuelt en handske på. En metode, jeg vil vise først, det er, hvor man gennembryder hernede igennem. Stille og roligt. Sådan der. Igennem skallen. Side til side. Sådan. Kom lige lidt der. Skær den fri. Så er den klar, eventuelt lige vente. Voilà. Citron kan I nok godt finde ud af at skære. Jeg viser lige en anden metode til at åbne østers på. Man kan åbne den ind bag i også. Stille og roligt. Her. Eventuelt fingeren på sådan der. Så man ikke jager når for mig over i den anden hånd. Det er simpelthen inde i hængslen her om bag. Så. Sådan. Sådan her. Så. Og så vil Ole, han vil lige vise, hvordan man piller en rej. Starter med hovedet. Tager halen. Så åbner vi op. Der kan man godt få lidt fugt i fingeren. Så. Der var en vej. Hola. Så Ole han også lige åbne. Skal vi lige tage den igen? Ja. Starter med hovedet. Tager halen. Og så åbner vi op. Der var lidt rovn, det gør ingenting. Det gør det slet ikke. også godt. Ja. Sådan. Så langt så godt. Og så er det Ole han vil lige åbne på østersøl. Fordi vi går hele vejen her. Vi spiser også lige de 2 østersøl over. Herlig lyd. Velbekomme. God fornøjelse.